Privatskole, der vil du møde Bamseven. Bamseven bruger vi til at øve børnene i at skabe gode børnevenskaber og gode børnefællesskaber. Og vi ser barnet som det unikke individ, som vi hver især er beriget med. Idestrup Privatskole kan være en fantastisk skole for børn, fordi her der får man en skole, som man kommer til at huske for det positive resten af sit liv. Grunden til, at jeres barn skal gå på Idestrup Privatskole, det er jo blandt andet i biologiundervisningen. Der har vi jo levende dyr. I kan se her bag i mig har vi en masse fisk, og vi opdrætter vores egne unger. Og nu vil jeg lige sådan for kære Leila for SFO's skyld vise, hvordan vi fodrer fisken her. Det har alle ungerne godt nok tjek på, fordi de plejer at fodre hver gang vi har naturteknologi. Men nu prøver vi lige at vise her. Og ungerne elsker, at de her fisk kommer op og napper ind i fingrene her. Vi har rigtig mange forskellige fisk. Der er 50 fisk hernede, og det er fordelt sådan på omkring 30 forskellige fiskearter. Idestrup Privatskole, det er den trygge skole. Den skole, der ligger ude på landet, der hvor alle kommer hinanden ved, der hvor alle de kender hinanden. Her har vi så det andet akvarie. Det fik vi efterfølgende. Det viser, at når nogle af fiskene var blevet lidt for store, så spiste de små, så skilte vi dem lidt ad. Så nu har vi udskolingsfisken herover, og indskolingen er blevet over i det andet akvarie. Her har vi blandt andet en haj. Den bliver, når den er fuldt voksen, 3 meter lang. Så kan det godt være, at der er gratis sushi i kantinen den dag. Men vi giver også lige dem med her lidt. Vi har også en stor ål dernede, og lidt andre store fisk. De skal også have mallepigger her. Vi har nogle store maller, der har fået unger flere gange hernede. De er lidt større og spiser lidt mere. Det er jo ganske naturligt. Bare videre her. Herovre kan I se, der er lige lidt rester. Der står altså et kæmpe terrarie normalt. Men fordi vi er ved at gå på sommerferie, så har jeg simpelthen taget vores store slange med hjem. Det er en kongesnor. Kæmpe stor orange en. Den kan alle. Der er ikke noget krav om det, men alle kan få lov at prøve at mærke og fodre sådan en slange her. Den er jeg rigtig glad for. Det er Nagini. Hvis I tænker, Nagini er der mærke slangenavn, så er det altså det samme som slangen fra Harry Potter. Wow, wow, wow. Yeah. Hey! Her på Idestrup Privatskole har vi rigtig godt gang i musiklivet. I musiktimerne, der synger vi danser, vi spiller på alle de her fantastiske instrumenter. Vi snakker også om musikteori, vi forholder os til ny og gammel musik, gamle klassikere, men også de nyeste hits. Vi forsøger virkelig at være oppe på beatet her på Idestrup Privatskole. Idestrup Privatskole kunne være en rigtig god skole for dit barn, fordi vi har gode udendørsrammer, gode indendørsrammer og super fede lærere, inklusive mig.